SI-ledestest. Ja. Den første kaldes distraktion eller gapping, og det er forsiden, man tænker på. Man lægger hænderne her, og så starter man med at lægge et let tryk på. Sker der noget ved det, Frederik? Så siger de nej. Så trykker man lidt hårdere. Sker noget ved det? Og så siger man sådan her, kigger I godt efter? Boom, boom, fuld power på. Yes. Dem, der har smertende SI-led, dem jeg har set, hvor jeg ikke var i tvivl, der var sådan, bare jeg sådan lagde vægten af mine små hænder på, så begyndte de at sige af. Så det her, det handler mest om at få det udelukket. Okay? Så det er distraktion. Så er der thigh thrust, det er nummer to. Benet op her. Så tager jeg den her hånd og ligger ind under skinken her. Hvis I forestiller jer, at I har korsbenet her, så ligger og ballen her, skinken og lænderyggen her, så ligger min hånd her, sådan SI-ledet, teoretisk set, hvis jeg bilder mig ind, jeg ved, hvor jeg er henne, så ligger den ned midt i min hånd. Her, der, der, her. Let tryk. Sker der noget ved det? Nej. Lidt mere. Og hvad så? Boom, boom, tryk til. Okay? Det vi helst ikke vil have til, hvis I lægger jeres hånd for meget midt i af, så kipper hans bækken sådan her. Det vil vi ikke. Det skal helst ikke bevæge sig. Dernede. Boom, boom. Okay? Godt. Nu tager jeg det med den rækkefølge, de står i manualen her. Prøv at lægge dig rundt på siden med næsen mod folden. Så hedder den kompression. Du bukker dig sammen, så hofterne er både der. Og så skal vi have ham stabiliseret. Laslet sætter sig sådan her. Og trykker ned på den her måde. Jeg lærte det her i USA, og der sætter man sig ikke sådan her oppe af folk. Jeg sætter mit ben her, så han er stabiliseret oppe af her. Hænderne på ilium. Her. Og så trykker ned sådan her. Den der vej. Et let tryk. Sker der noget ved det, Frederik? Lidt mere tryk. Ingenting. Og hvad gør vi så? Boom, boom. Boom, boom. Okay? Yes. Rundt på maven og ligge fladt. Så kalder de den sacral thrust. Sacral thrust. Det lyder ligesom sådan noget, der foregår i en kirke. Håndfladen på sacrum. Ind over. Et let tryk. Sker der noget ved det, Frederik? Lidt mere tryk. Sker der noget ved det? Og det siger boom, boom. Ja, lige præcis. Godt. Rundt på ryggen. Så den sidste her, den kalder de pelvic torsion. Det er også den, hvis I læser litteraturen, så kaldes den Gainsland's test. Det skal jeg nok lige skrive i Facebook-gruppen der. Jeg kalder herude lidt. Så låner jeg det her ben. Det er en torkvering af bækkenet. Her. Pres den vej. Og her. Pres ned der. Man torkverer bækken. Det er faktisk bedre at gøre det. Det sletter jeg lige at vise det igen. Nu viser jeg Gainsland's test. Her. Og så smider det her ben ud over her. Fordi hvis det er en meget mobil person, så stopper brexen ikke ben. Den skal man lave til begge sider, og bare en af dem er positiv. Det vil sige, at den provokerer Frederiks kendte symptomer. Så tæller den et point. Så vi kører til den anden side også. Ja. Det er ben ud over kanten. Sæt den her op. Og så kører ned der. Et let tryk. Og den er ubehagelig, den her. Lidt mere. Og så boom, boom. Yes. Hvis en af de her tests er positiv, så betyder det ikke, at der er noget galt med SI-leden. Der skal være tre eller flere test positive, for at det giver os mistanke om bækkenledsproblemer.